Hvad så der, og velkommen til mig og min akvarieverden. I dag skal vi se på buler. Ham her, min flagerhorn, jo. Som jeg fik her i 2019, jo, som snart er slut. Så derfor så tænker jeg, at her, da det jo snart er et nyt år, så tænker jeg, at jeg lige ser tilbage på, hvordan han har udviklet sig i det her år her. Da han er min ældste fiske, og det er ham, som jeg har haft længst tid, så det er ham, der er sket mest med, selvfølgelig. Og de andre fisk, det er jo ikke så spændende at se, hvordan for eksempel en gubbe, den udvikler sig. Synes jeg i hvert fald ikke. Jeg vil hellere personligt se, hvordan så en her, en flagerhorn her, vokser. Han er cirka omkring, ja, ved, 9 måneder, tror jeg. Jeg fik ham i sommerferien, der var han 3 måneder gammel cirka. Så det er også, der det hele starter. Og så slutter det her nu, hvordan han er nu. Så skal vi ikke bare komme til videoen. Ses! Det hele, det startede her med Buller. Det her, det var det første billede, jeg fik af ham. Det var da jeg skulle købe ham. Så var det her billede, jeg fik. Og der faldt jeg bare for ham. Så det her, det er det første billede, jeg har af ham. Og her, det var så da jeg fik ham og skulle til at lukke ham ud af posen. Der kommer altså lige en lille video her, hvor det er, at jeg lukker ham ud. Og jeg beklager kvaliteten af videoen. Det er jo ikke var planen engang med den her YouTube-kanal. Så derfor så er billedet bare taget på mobilen. Men jeg kan så se ham lige et par dage efter han kom ud, hvor han er rigtig begyndt at få farve. Her kan I så også se, om han er spuler vokset en lille smule. Men her, så er jeg så begyndt at sådan træne ham lidt, til når han får noget at spise. Dengang var han heller ikke så stor. Her kan I se også, nu begynder rygfinene og bulen også at vokse, og han begynder at få en lille smule rød farve. Her kan man se noget andet lys på akvariet også, som også går over noget ved ham. Så nu er det ikke helt det samme lyse. I kan se her igen. Grunden til, at han har så røde øjne, det er på grund af blitzen på telefonen. Men I kan se her også, at han vokser stadigvæk fint jo. Hans blå farve er lidt væk her på det her billede her, men bulen bliver større. Her kan I rigtig se den blå farve, hvor jeg prøver at måle ham med så sure, så der jeg kan vurdere, hvor stor han er, og se, når han bliver større. Men det var han ikke helt vild med jo. Men det går fint. I kan også se her i billedet, hvor der han stadig bliver ved med at vokse. Og her, hvor der. Der. Jeg synes ikke, han vokser så meget her, men det er også fordi billederne, de er taget meget hurtigt lige efter hinanden. Men her synes jeg godt, man kan se, at bulen den er begyndt at vokse. Og så begyndte jeg så, da jeg har fået med rejer nu også, som I kan se, fik jeg ham trænet til at kunne hoppe efter dem. Denne gang fik han den ikke lige. Så derefter så kom han jo sammen med den her flagerhorn hund her. Som I kan se, dengang var han noget mindre end den. Men nu er han så blevet større end den. Her kan I også lige se ham, hvor han svømmer rundt. Og man kan også se, at han er blevet større, og den røde farve, den er begyndt at komme mere hen. Man kan også se her, synes jeg i hvert fald, at bulen, den bliver større nu. Og nu der har han også en god størrelse på. Og så her kan I så se, når han er sammen med hunden jo. Den er han blevet noget større end, og hans bule, den er også vokset en del, synes jeg selv i hvert fald. Men der kommer også et billede her lige om lidt, hvor I rigtig kan se, hvordan han er vokset. Nemlig lige her. Og grunden igen til, at han har røde øjne, det er på grund af blitzen. Her synes jeg virkelig, man kan se, at han er vokset. Men der kommer lige her en før og nu. Det her er jo så før, da jeg fik ham i starten. Og han lige var kommet ud. Og her nu, det er så, hvordan han ser ud nu. Der er klart stor forskel, synes jeg. Og jeg synes også, det er lidt sjovt at kunne se den her forskel, der er. Tak, fordi I så med. I den her video her med min flagerhorn, som I kan se, så var han vokset en del. Det synes jeg i hvert fald tydeligt, jeg kunne se. Men hvis det er sådan, I har en idé til en kommende video, eller bare noget helt andet, noget, som kunne være godt for min flagerhorn eller mine andre akvarier, så smid det meget gerne ned i kommentaren. Og ellers, så giv mig det meget gerne et like og subscribe. Godt nytår!